Hej YouTube, jeg prøvede faktisk at lave en video lige før, men det gik i kaos. Jeg har minet lidt hernede, og minet noget mere cover, og noget, what the fuck. Nej. Alex, verdens bedste stol ever! Ja, dårlig stol. Jeg kan ikke også lige skaffe mig kopholder? Nu lægger jeg lige alle de her ting af. Ej, det er klart. Der er mere, den blev blandet. Ej, jeg kunne faktisk mærke min ryggrad. Dejligt. Tell me more. Sådan der. Så skal I ikke finde et andet sted at samleje? Hvad? Jo. Kan I ikke finde et andet sted? Altså, jo! Hvor du overhovedet med samleje er? Hvad? Hvor du overhovedet med samleje er? Og du sagde jo til, at de havde. Kom med en der. Nej. Nu river jeg det fandme af og sætter det til langt bort. Okay, Marco, må jeg godt lige... Hvorfor er der så mange, der bruger til ord? Og du må komme op? Nej, det må du ikke. Jamen, jeg bare lige må... Okay, jeg tror faktisk lige, at jeg laver noget ret grimt her. Alex, Ja, kan du, hvad hedder det, finde ud af at skate? jeg skater lort. Nå, kan jo, fordi prøv at høre her. Isabellas drømmeflyv på OKP'en faktisk. Min drømmeflyv, jeg elsker sjove drenge, der får mig til at grine så meget, at min mascara løber fra mig. Jeg elsker drenge med charme og stiler, som ikke er bange for at tage mig i hånden til en skolefest. Jeg har svaghed for skater. Jeg har en rigtig stor svaghed faktisk. Jeg kan godt lide drenge, der kan tage kontrol og ikke er bange for at sige deres mening. Du er sgu da bange for at sige alt, der har med mening at gøre. Ej, det er jeg ikke. Kan du skate? Nej. Men det finder jeg ud af lige om lidt. Prøv hvad? Skate hvad? Skateboard. Siger sådan rigtig godt. Nej. Åh, Nu hvad? er jeg vant til at køre med wakeboard nu. Ja, wakeboard og skateboard er også totalt meget det samme. Ja. Nej. Hvorfor lyder det som en, der er ved at brække? Hvorfor lyder det som om en af jer er ved at brække? Sådan. Ej, synes ikke. Alex! Ja, jeg kan godt høre, at jeg er små sammenlæg. Det lyder så ikke så Alex! helt. Min albu er altid. Så slår man lyder som en, der er ved at føde. Hvem er lidt som unge, der bliver født? Sådan der. Okay, går gerne hovedet i jorden der. Nej, unge, der bliver født, den piber. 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 Ligesom Justin Bieber. Ah! 2, 3. Ej, gjorde jeg? Dum. Ælling. Stor fed lyder. Hvad er det nu Rikke, hun hedder til efternavn? Stor fed. Pedersen. Pedersen eller Petersen, det var sgu ikke. Den der store fede luder op i lille tarme. Hvad er det egentlig, du synger? Stor fed lyder. Stor fed lyder op i dine arme. Stor fed lyder i dine charme. Stor fed lyder gemt i dine tarme. Altså stor fed luder op i din arm. Stor fed luder gennem din charme. Stor fed luder, der er gennem din tarme. Ja. Og noget af den stil. Sådan. Ikke blive mobbet mere. Ikke blive mobbet mere. Hvad mener du? Jeg kunne åbne mig som om, at jeg var et lille barn mere. Det er du sgu da også. Du er altså et lille barn. Lille lukkende barn. Så vil jeg være færdig med farm. Altså, du skal ikke til at høre bare det. Har han fået næsehår, eller hvad var det, du sagde? Fanden er det, der hører lortemusik? Er det Thomas? Ja. Thomas vil slukke for det der lort. Der er sgu da ingen, der gider høre sådan musik. Eller synes Thomas slukke for det? Sådan de fik idéen, ikke? Og ved du, så vi fik lavet et nummer, som der er ingen, der gider at høre, men de alligevel får på hjernen, fordi vi er så bøsset. Og dumme. Det tager som et ja. Så sidder det der og spiller. Hvis Thomas slukke for det der lort. Alex, 2 sekunder 20.